Nej, så jeg vil ikke. Det giver jeg simpelthen noget. Søren, han vil gerne snakke med ryggen til. Nu skal dyrene et foredrag fra manden uden øjnene. Goddag. Jeg skal fortælle noget om fisk. Frisk fisk. Det er rigtig vigtigt at kamuflere sig, når man er nede hos fisk. Og så inden han afbrød mig, så sagde han så, og det vil jeg vise, ved at klæde mig ud som fisk. Du skal bare se, jeg har taget fiskegrej med, så jeg klæder mig ud som 2 fisk, for vi skal nemlig kigge på sildehajer og røstbækker. De er flotte. Og Og pisse aggressive. Man skal ikke dykke med dem, hvis man ikke ved noget om dem, siger jeg. Og derfor kamuflerer vi også siden i tilfælde af, at de kommer bagfra og bier i mig. Jeg er engang blevet bidt af sådan en sildehaj. Men så fandt jeg en masse tang og duskede den silden væk. Gjorde jeg. Men så bed den mig igen. Så tænker jeg, det er ligesom at være hjemme. Der bier de også hele tiden. Så derfor kamuflerer jeg mig et mere. Jeg forsøgte at tænde et bål. Men det gik ikke så godt. For tang, det brænder ikke så godt under vandet. Og så tænker jeg, hvem fanden er den idiot, der vælger at bygge en bålplads? Det er jo